Jo, goddag min ven. Hvad så skal vi være sammen i dag? Nej, det kan jeg desværre ikke. Jeg vil til i morgen, mand. Nej, nu. Er det på grund af den nye skolereform? Ja. Så du skal være i skole rigtig længe? Ja, det er mega noget. Det er bare på grund af de der politikere ikke kan noget. Jamen, så kan man jo ikke have nogen fritidsinteresse. Nej. Nej, det skal så være lidt. Jeg er også nødt til at droppe min basket og sådan noget. Ja, så må man jo finde på nogle alternativer. Ja. Ja. Så må basketen jo rykke sig, eller hvad man siger. Vi ses i skolen i morgen. Og så sender mig hjem eller hvad? Ja, det er sgu nødt til, at jeg skal ned der. Og så er det H2O, det er lige med vand, altså. Kan du ikke lave det derhjemme? Ja, nej. Ja, det har jeg ikke tid til. Så man skal lave det her på det måde? Nej, men jeg har stadig bare ikke tid. Hvor lang tid har du så været i skole i dag? Fra klokken 8 til dagen nu. 4. 4? Åh, hvor lang tid. Ja. Jeg tror aldrig, jeg har haft en skoledag til klokken 4. Nå, det var første gang, men også har jeg bare mega mange lektier. Jeg skal også lide matematik, biologi, samfundsfag. Det lyder som om, vi ikke rigtig har tid til at være sammen med. Ja. Ja. Så må sgu finde med nogle andre venner nu, når den der skolereform, den gør, jeg ikke kan få venner. Ja.